Som du kan se, så ligger jeg Cindy bare helt stille og roligt ved siden af mig, og hun ligger bare og slapper af. Altså, som sagt, hun har fået det gjort siden, at hun var valp, og simpelthen bare, ja, hun finder sig generelt i det hele, men når hun ligger sådan her, så har jeg muligheden for at tage poten op sådan her, så jeg hele tiden kan kigge ned på neglen opfra. I og med Cindy, hun er en hund, der har tendens til lange negle, så er jeg jo, som fortalt, snakket med dyrlægen, og hun har jo så vist mig, hvordan hun klipper negle på hunden med sort negle. Og det du gør, det er simpelthen bare, du tager poten og kigger på neglen, og så tager du fat med tangen sådan her, og så skræller du helt stille og roligt neglen dernede af. Og hele tiden husk at holde ro på hunden. Og så lad være med at lade dig stress, og det påvirker også bare hunden. Men som du kan se her, der kommer det hvide frem, som jeg nævnte for dig i privatbesked, da vi snakkede om det. Og så begynder du bare helt stille og roligt. Skræller du bare derned af. Ingen stress og jag eller noget. Og så kan du se her, der begynder det der maleret at komme frem. Og så kan du se en prik herinde i midten. Og når den begynder at komme frem, så skal du ikke klippe mere af neglen, så begynder nerverne at komme frem. Jeg kan jo lige tage den næste med også. For lige at vise, da jeg som sagt lige har klippet negle, så der er ikke så meget at tage. Og så tager du bare lige toppen, og så stille og roligt klipper vi der indad. Og der kommer halvmånen frem igen. Og så tager vi bare skive for skive, helt stille og roligt. Sådan der, her kan du se igen, så begynder det at komme frem nu her af halvmånen, og så den der lille prik inde i midten. Men jeg håber, det kan vise dig, hvad du skal gå efter, når du klipper negle.